Vi udstiller på ALSO-messen, fordi ALSO er en af vores vigtigste samarbejdspartnere. ALSO har vi arbejdet med gennem mange år, og vi ser dem som vores vigtigste adgangspunkt til IT-kanalen, som også er blevet en stor aftager af videoovervågning, netop på grund af, at det er blevet IP- og netværksbaseret. Vi udstiller blandt andet vores smart-seriekamera, og når vi snakker om et kamera, som er smart, så vil det sige, at ligesom du har en smart-telefon eller et smart-tv derhjemme, så er det mere end bare at være en telefon. Det er også mere end bare at være et kamera. For os der er et smart-kamera mere end bare et kamera. Det vil sige, at vi har indbygget en masse videoanalyse i det. Det kan detektere nummerplader, som vi blandt andet viser her på standen i dag. Det kan for eksempel lave zoner. Hvis folk går ind i det, så kan det se, om det er objekter, der må være der eller ej. Eller hvis nogen efterlader en kuffert, så kan vi se for eksempel mod en bombetrussel eller lignende. Eller hvis vi sætter noget lydudstyr til det, så kan vi også detektere, hvis der var folk, der skød med pistoler eller masser af ting. Det vil sige en masse analyse, som gør, at vi får at vide, hvis der er ting, som vi skal være opmærksom på. Fordi især her i vores region i Norden, der er lønomkostningen en meget tung del, så derfor har vi ikke tid til at sidde og kigge på overvågningen konstant. Så vi er faktisk nødt til på en eller anden måde at få systemet til at sige, hvad skal vi se på, hvad er det vigtige for os. Og der er smart teknologi bestemt vores bud på, hvordan at vi bringer mere værdi til en videoovervågningsløsning end et traditionelt kamera, som bare leverer et godt billede.